Og det er muligheden for Stefan Reuter, og den er godt kommet ud af Peter Schmeichel. Bak ved Thomas Hessler. Og 2 mand i luften. Og så går Buchwald med. Ja, det er i orden, John Jensen. Godt nok. Og Breme forbi Sivbæk. Og hvad derinde Ribe ligger der, men han er vinket for offside. Ind på midten, og der kommer John Jensen. Ja! Jyttelehut! Nej. Jubel. Jamen er det ikke bare wunderbar. Klinsmann. Og afslutning på Klinsmann. John Jensen, er der en lille åbning i højre? Han prøver igen faktisk. Ja. Og det er Laudrup. Henrik Larsen kommer ind på midten. Stadigvæk Laudrup. Så råber benet der igen. John Jensen. Så han kommer nu. Det er Sam Effenberg. Laudrup trækker ind i feltet. Og får den der med en offside. Han skulle have haft den en gang før. Eller også skal Christoph til spille. Øvrige mere neutrale, kan man kalde dem. På forhånd i hvert fald. Her på Nørre. Stadigvæk Laudrup. Og derover kommer Kim Vilfort. Hvad så Vilfort? Nej, men stop Bente. Og hvad med det herinde? Øj, nej, det er det utroligt. Jensen og Vilfort. Vilfort endnu. Og det er Kim Vilfort. Ja! Kukker det så. Den kommer igen, Vilfort. Og det ser ud som om det er slut. Det er slut. De har gjort det. Vilfort. Målscorerne 2-0 over verdensmestrene. Op med den. Der kommer den.